i går, skal vi lige have resultatet af klasseafstemningen. Vi starter med kåringen af årets smarteste. Og det blev... Den er fin. Tillykke med det. Tak. Alex var den smarteste, og Philip blev den stærkeste. Nå, hvad var du så? Den mest fantasifulde? Nej, den grimmeste. Jeg hedder Hotter Emanuel Jacobsen. Min mor hun døde, da jeg var 3. Og min far hænger plakater op om natten. Godt time. Godt time. Det er i tyktarmen. Jeg skal lige vise noget. Nej, Karma. Det her er faktisk fortarm. Vi kalder den mors pølse. Vi spiser dem rå i Island. Nej. Det kan vi så takke Hotter for, som så vanligt. Har du slet nogen venner? Jo, nogen. Lola, hvor kommer du fra? Jeg kommer fra mig selv. Og Big Mac Johnson. Jeg har hullet kampen, jeg gerne sort dig ind på lampen. Du tabte sgu da dit store skrubbel. Og Fien. Du er den udvalgte. Den sagde, jeg skulle frelse verden. Det var ellers ikke så let, var Hotter? Nej, det er en ordentlig mundfuld. Og så er min far, men han tæller ikke rigtig med. Undskyld, Hotter, kender du ham, der går der? Hey! Nej, Karma, det er ikke spisefrikvarteret. Det her er et almindeligt stykke mad, nemlig røget fårehjerne. Karma, få den tilbage i madkassen nu og sæt dig ned. Hotter, nu er du kvaret dig igen. Det er også bare fordi, jeg skal sidde sådan med dig, Hotter. Jeg er født under en uheldig stjerne. Og jeg er født på Rigshospitalet. Hvordan går det med at frelse vandet? Det går ikke så godt. Er det dig, der er slået? Nej. Hey, Hotter. Hils din mor. Hotter.